virkelig godt. Ronny! Du skylder os penge! Lad mig være! Hey, Giv os vores penge. Giv os vores penge! Nej, lad nu være! Fucking taber! Kom, vi går! Hvorfor mig? Hvorfor altid mig? Nu har vi også været i skole 3 timer. Godt, godmorgen. Nu skal I høre, vi skal have en ny elev i klassen i dag, som hedder Mads. Og jeg henter ham ned på kontoret lige om et øjeblik. Jeg håber selvfølgelig, I vil tage rigtig godt imod ham. Okay? Ja, I kan godt lige sidde selv, mens jeg henter ham. Godt, klasse. Så er jeg her med vores nye elev. Kom indenfor. Det er Mads, som skal gå i klassen. Hvad interesserer du dig for egentlig? Jeg interesserer mig meget for biler. Hvilke slags biler? Jeg kunne helt vildt godt tænke mig sådan en Audi A6. Det er virkelig bare min drømmebil. Der er en fra klassen, der har en Audi. Hvad mener du med det? Vi kunne da tage over og se på den. Så efter den her kamp, skal vi så gå og kigge på den? Ja, det kunne vi gøre. Hvis er det? Det er ham fra klassen. Fuck noget sød. Det er cool. Skal vi knække den? Nej, jeg skal ikke gå. Kom nu. Her, tag den her. Hvad er det? En maske. Hold fedt dig. Dan? Hvad laver du, mens? Kom nu bare ind, skynd dig. Ja, hallo? Ja? Hvordan vi skal prøve tanken? Er du sindssyg eller hvad? Du må være bindegal. Ja. Okay. Hvis du sørger for tingene, okay. Er du klar? Ja. Hit med pengene. Nej. Nu. Ja, okay, jeg skal nok. Nu, hurtigt. Hey, Ronny, hvor er pengene henne? Jeg har dem lige her. Jeg elsker dig. Jeg elsker også pengene. Måske er vi ens.